Metro booming, want some more, nigga. Yes, I'll say, huh? Nobody said about shit today. Højst ærede herr Bulganin. I må undskylde, at jeg sådan trænger mig på, men da de jo så vidt som jeg kan forstå, er den øverste spids. Ja, altså, jeg vis. Jeg mener, de er der endnu der. Derfor tager jeg nu chancen, imens jeg har den. Mit navn, det er Nielsen på Boulevarden. Jeg bor nummer 14 til højre på borden. Der har jeg min lille butik. De vil i kaffe, kakao og sukker og mel. Pæn butik, uden at være noget større. Og så er jeg gift med min kone, som fylder en del. Men var slank, til hun fyldte de færger. Bag ved porten i gården, der har jeg mit laver. Fustasje og kasser og frukker og sauer. Men tager jeg næk og gætne med hul, der regner det ned på min gulv. Er Bulganin, om de nu måske tænker nej. Det hul og den Nielsen, hvad rager det mig? Jeg beder dem deres videre, for så vil de se, at det angår dem nok alligevel måske. For som sagt, mine grupper og klasser på stasier er fyldt med agurker og syltede asier. Men hver gang det regner, så ser jeg, så tegner der så store pletter på loftet. Og så begynder det langsomt. Til verden og lå ham forstå, at man tætner sine utætte tage. Som jeg sagde, når det først rigtig presser sig på, hvem kan så holde vandet tilbage? Men min vært, han vil helst lade problemerne ligge. Så Nielsen sagde han, det jeg vil ikke. Og så blev jeg gal, og så blev han stødt. Og så sagde han, Nielsen, så flyt. Herr Bulganin, om de nu måske tænker nej. De syltede asier, hvad rager de mig? Jeg beder dem deres videre, for så vil de se, at den rager dem nok alligevel måske. Det er ret nok. For min vært, de skulle høre, den mand fik at lære. Tror de nogen i Dallas i tag reparerer? Næh, kukker de ej, når den krig der er på vej, de så hurtigt igen slager hullet. Dertil svarede jeg, så lad dig være med at sige sådan noget super. Så hellere læs deres aviser. Herr Bulganin har sagt, at med garanti er han overhovedet ikke interesseret i krig. Men min vært, det er en mærkelig mistroisk mand overfor alt, hvad folk lover og siger. Tænk, han siger, før han laver det tag i stand, vil han farme se de garantier. Derfor beder jeg dem om, herr Bulganin, at give mig det skriftlige to eksemplarer. Skål!